Danmark elsker fodbold og har altid gjort det. Hooliganskulturen, som før har været danskernes varemærke, er på tilbagetog. Flere voldsomme episoder har den sidste tid skadet både fodbold og samfundet. Og især forholdet mellem rivalerne Brøndby og FCK er forværret. Heldigvis går nogen imod strømmen og prøver at vende denne farlige tendens. Her er Janus Clausen. Han er 25 år og har startet Danmarks første biklubiale fanklub. Han holder både med Brøndby og FCK og forsøger at samle begge klubber. I øjeblikket organiserer han et åbent hus arrangement for at forøge medlemstallet. Brøndby FCK! Brøndby FCK! Brøndby! Det er Janus. Ja, hej. Ja. Nej, jamen det... Ja, men... Men hvad så, når du giver mig hans privatnummer, så? Nej. Skide godt. Vi... Ja, godt. Hej. Hvad var det? Det var Peter Møllers agent. Han kommer. Hej. Altså Peter Møller. Ja. Er det fedt? Ja. Er det ikke kudybt fedt? Det er simpelthen bare i orden. Nå, jeg skal lige blive færdig med de flyers her. Kom til åbent hus hos din nye fanklub. BFC. Er det fedt? Ja, jo. Er det ikke, kunne man ikke dele det op, måske? Hvad mener du? Så det blev på hver side, på Brøndby og FC. Nu begynder vi på alt det der opdeling igen, og det er lige det, vi prøver på at undgå nu, ikke? Det er jo fundamentet i det, vi laver. Ja. Vi skal have samlet, vi skal have fjernet havet omkring FCK og Brøndby. Ja, vi fjerner ikke? Havet. Havet? Ja. Ja. Du læser det på internettet og i aviser, og der er ikke alt, det er negativt. Alt er negativt. Og derfor, så har vi det sådan lidt, nu starter vi noget, og vi starter det med samme bagtanke, som da Rosa Parks sagde, nej, jeg sidder her. Og så skete der ændringer. Vi sidder her, og vi holder med begge hold. Jamen, det er så fanbasen. Og det er Morten. Det er min lillebror. Og Susi. Der har vi vores hjemmeside. Har vi et fotoalbum her. Hvor der kommer snart kommer billeder, ikke? Og så har vi Zuma-drengen. Det er klasse. Sort guld. Det er fedt. Der er de her pletter på. Det er egentlig Fisherman, men det minder så meget om det der blod. Så det minder mig lidt om den der Brøndby-sang. Jeg ved ikke, om I kender den. Den der. FC Blod på trøjen, sov med den og med den. Man kan godt, hvis man vil, tolke den til noget med hjertet og med kærlighed og sådan noget, ikke? En gammel Brøndby, tror jeg. Men det sjove er, at der er et eller andet sted her gemmer sig en autograf med en, jeg har rigtig meget til fælles med. Og det er Daniel Akker, fordi vi er født og opvokset det samme sted. Så det... Janus, er vi ikke født på Bornholm? Os to? Jeg ved ikke, hvad? Kan vi lige slukke? Jeg meldte mig ind i fanklubben, fordi at Janus, som er min storebror, han synes det var en god idé, at vi var nogle flere. Så spurgte han, om jeg ville være med, og så sagde jeg ja. Jeg var på Brøndby Stadion for at se fodbold. Så kom Janus sammen med Morten, og så fortalte han mig om det. Janus, han er jo rigtig god til at overtale folk. Hans overtalelsesevner er sådan rigtig gode. Han har jo for eksempel overtalt os begge to. Janus er taget til parken for at dele flyers ud og gøre reklame for arrangementet. Det er det her. Det er det, vi gør det for. Det er de mennesker herude. Folk, de undgår en gang imellem. Det... Sådan er det, ikke? Vi skal nok komme over. Ellers så... Nej, jeg går ud til det. Hej. Lige der, sådan en her. Værsgo. Tak. Janus er tilfreds, men det er ikke altid, at folk reagerer lige så positivt som i dag. Så er det jo klart, når man kommer ind med noget nyt, altså, jamen, så må man reservere en hospitalsseng. Man lige får en albue, eller... ja, de samler sig. Næste punkt, vi har her, det er åben hus. Vi har fået
Peter Møller med. Jeg skal bare lige høre, har vi nogle andre idéer om nogle andre spillere? Andre? Ja. Stefan Andersen. Stefan Andersen, han har kun spillet i Brøndby. Det skal være en, ligesom Peter Møller, der har spillet begge steder. Sasa har lige været i fjernsynet, ikke? Med UEFA. Det går. Det. Hvad med Hans Pilgaard? Han har også lige lavet fjernsynet. Humøret er højt, og forventningerne store. Det er dagen for det store arrangement. Janus er spændt, og nu mangler kun gæsterne. Godt arbejde. Det er skide godt arbejde. Det er fandme flot. Vores liv. Vi har aldrig nogensinde det samme igen. Det bliver så godt. Sådan. Hvor mange tror I kommer? I hvert fald 3. Der kommer flere. Du har sendt ud på Facebook. Ja, der kommer flere, Morten. Der kommer flere end 3. Der kommer mange. Ja, rigtig mange kommer der. Og Peter Møller. Mens filmholdet holder pause, er Janus gået ud for at sikre sig, at gæsterne kan finde vej. Pludselig opdager han, at der er noget galt. Hvad helvede? Hvad er det her? Hvad? Hvilken dag står der? Den 29. maj. Ja! Lige net op! Det er, hvad dag har vi i dag? Den 19. Nej, det er den 30. Det er den 30. Din skrivespasser. Det er ikke mig, der lavede den her. Jens. Hvad? Det er dig, der lavede flyeren. Ja. Der står den 29. Det er den 30. i dag, og det er dig, der har skrevet den. Hey, det er dig, hvor svært kan det være at skrive, og lad være. Du kan ikke ride mig af som en eller anden bølge og tilbyde mig alkohol, og jeg ved ikke hvad, bare fordi, at du vil have mig til at slappe af. Jeg er ikke mor, vel? Nej, du, jeg kan kraftigt med godt love dig, ja, du skuffer mig. Du er en skændsel. Hvor svært er det egentlig at forstå, hvad det er, jeg siger? Nej, det er ikke særlig svært, det. Er det? Ja. Kan du så forklare mig en eneste gang, hvorfor helvede du så ikke har lavet det til, du skal lave? Jamen, det er det bevidst? Er det noget, I laver allerede? Du, er jeg for dominerende? Er det det? Nå, I er så manipulerende. Og jeg er 110% sikker på, at alle de mennesker, der har været i vores liv, at du er årsagen til, at de har været sig imod mig. Og hvorfor siger du ikke noget, hva'? Kan du ikke tale? Hvorfor siger du ikke noget? Hold kæft! Jeg tror, du er meget, meget dum. Vil du godt være sød og sætte dig ned? Mange tak. Nej, hør, ja, det er fint, hvis det skal være mangel på respekt, og sådan, jamen, det er fint til for... Åh, simpelthen, jeg er simpelthen... Ej, Janus, vent! Vi kan altså godt holde en lille fest, en lille fest, en lille fest... Ja, det er simpelthen fest, jeg kan... Stefan, vi kan bare holde en anden fest, hvor det er, at vi holder... en anden dag, så det er... Hvor vi kan overhovedet ikke holde nogen som helst anden fest, whatsoever, langt fra, fordi I har ødelagt det her så meget. Ikke også? Vil du gøre mig en tjeneste? Prøv lige at holde dig selv for øjnene en gang. Prøv lige. Ja, lige præcis. Kan du fortælle mig, hvordan FCK-logoet det ser ud? Kan du det? Nej, det kan du ikke, vel? Hvem er Brøndby-logoet? Ej, nu skal jeg sige dig, hvorfor du ikke kan huske en skid omkring det. Det er fordi, du er så hjerneløs, som Morten, der sidder derinde. Janus? Må jeg godt tage hænderne væk nu? Så hvis nu jeg kigger på logoet, så kan jeg måske godt fortælle dig, hvordan det ser ud. Både det ene og det andet. Må jeg godt kigge nu? Janus? Om 5 år kan klubben kæmpe. Der er BFCK på alles læber. Måske en Michel Platini lige ringer. Og så kan man måske komme ind i parken. Jeg så ham der i parken faktisk med Donø. Eller Flemse, som jeg jo nok kommer til at kalde ham om en år. Ikke? Der sad de der side om side. Altså, og der kan jeg måske sidde der i midten. Ikke? En arm om hver og lige sige, hvad så, drenge, jeg sidder ved her og kigger.